Ja, det var her, vi var ude og den der sø. Da vi var her sidste gang, der kørte vi herned, mens om fredagen, mens Rasmus var på arbejde. Badeplads stod der. Undskyld. Ja. Det er godt hyggeligt, var nede, hvor vi stod og tog billeder ned af den der sø der. Yes. Jeg kan godt vide, hvor den der hule er. Jamen, er det den? Det ved det godt være. Hvor hulen er der? Der, hvor vi stod inde i og skabte os. Ja, det er der. Ja. Det er det, vi kan jo. Jeg ved ikke, om jeg lige kan klemme 1,5-2 km på den, det er 40, hvis I vil det. Ja, det gør vi. Uden at anstrenge os. Det gør vi. Men i stedet for at gå op ad den der bakke, så går vi op til kirken. Jeg er ikke sikker på, at den er nu bare så meget længere. Så i stedet for at gå den vej, eller hvad? Ja. Fortsætter vi, så tager vi op til kirken. Så kører vi rundt bag om kirken. Okay. Ja, ikke? Det prøver vi. Det er bare bliver 1,5 km længere. Er det her vejen til Haga? Eller til... Ja. Er det her til Rift eller Småland Stener? Nej, den her, den går til Til... Hjelletop der. 100 ryg. Ja, der var vi Åh, isbien. Ja. Ja. Nu var vi inde og gjorde loopet derinde i morges. Der kørte vi jo et loop derinde, og nu kørte det også i fredags. Vi kom jo ud deroppe i morges. 100 ryg. Fordi vi er passer forbi. Vi kan komme til et kvart over eller noget. Ja, bare lidt halv 12. Ja. Ej, det var da helt utroligt. Ja, det var perfekt. Altså et bad under haveslangen er bedre end ingen bad. Ja, ja. Skal der nå ned og tage en hurtig døber? Hvad? Men du Der er en måndukker. Haha. En brun mand. Ja. Og her så. Ja. Kirke.